netop dette outfit tilhørende Selling Savværk, som har egen produktion af bord og bænksætte. Kan vi få en lille det er præsentation? Ja. Og til dette outfit knytter sig en lille anekdote, nemlig at en bekendt af savværksejeren blev inviteret med i skoven en gang. Vi kan ikke huske, hvilken skov, det var vist nu på Djursland sted, for at fælde en masse træer. En rigtig masse træer, faktisk. Det, der ikke lige var helt højde for, det var, når det skulle hentes. De skulle faktisk ud af skoven også. Så det var ikke bare at skære det ned, de skulle også ud. Men så vidt vidt, så ligger træet der endnu. Ja. Og savværksejeren har også det motto, at alt skal helst kunne lade sig gøre i en maskine. Manuelt arbejde tager lidt længere tid. Ja. Lige nøjagtigt. Træfældning, det har savværksejeren også delt kærligt med mange medlemmer fra Habitos. Og det skal retfærdigvis siges, at der er flere medlemmer, som dog har fået noget brændende med hjem på den konto. Ja. Du kunne ikke starte, Jens, så det er sådan her. Tak for det, Henrik. Jeg vil ikke vedligeholde det. Det var stort og ikke. Det var stort og ikke. Ja. Og næste levende billede, det mange vil nok gætte på, at det måske er en Eskimo. Eller har vi fat i en dansker her, som ikke ved, hvad det står for. Første gang et Habitos-medlem så Jens i denne skønne kreation, var på en skiløjpe i Tyrol, hvor netop denne jakke vakte stor opsigt, og især nede ved Greenpeace-boden. Karaoke-konkurrencen den pågældende skiferie blev desværre ikke vundet dette år, og skylden må helt sikkert ligge i, at denne skønne jakke ikke blev båret under hele forløbet. En klassisk skijakke i vandafvisende smidig materiale, som altid vil bestå, og lapper til jakken kan stadigvæk fås på Grønland. Ja. Og den næste vi får på banen her, det er all-weather bedstefar-outfittet med refleksjakke. Og dette all-weather tøj er endnu en klassiker i MC-miljøet omkring Habitos, og den grønne sikkerhedsvest oser af praktik og sikkerhed. Jens kan jo retfærdigvis køre stærkt på motorcykel, ved vi, men når dette outfit sidder på Jenses krop, er hele Habitos følge nødt til at lide den tort at blive overhalet af selv en let trænet cykelmotionist. Ja, outfittet kan af og til opleves sammen med en Yamaha XJ 900 med til handskenpotter og røde skruer, samt crossdyr i adstadigt tempo rundt i det østjyske. Stoffet er i et hårdt vævet udgave med indbygget flex i midterregionen og evighedsimprægnering i armhuleregionen. Produktionsåret er ukendt, med flere medlemmer i klubben husker det fra deres tid som teenager. Og kære Jens, husk nu, at klæder skaber ikke folk, det afslører. Og i den forbindelse er der sådan en lille pakke så til dette outfit. Værsgo, der må gerne pakke op. En hæftig vest, mand. Og den er ny. Og den er ny. Og en med logo. Nej. Tak for det. Ej, ved du hvad, efter alle de mange gange, de to har lægget de selv sammen i ske, så kan du ikke engang huske den størrelse. Nej, men nu har du fået til. Ja, og næste levende billede, det er slamsuger Habitos. Og denne klassiske påklædning stammer fra slamsugernes mekka i Hadsten, nemlig Holkæringård Maskinstation. Stoffet genkendes især på det høje indhold af kolibakterier, samt at
Blæseffekten er aftaget kraftigt. Selve materialet, som dragten er lavet af, ved vi intet om, men en dragt magen til er kun set et sted ved en tidligere lejlighed, nemlig ved Kommunekemi i Nyborg. Og hovedbeklædningen holdes i klassisk skik med matchende kolibakterieindhold. Dragten er også set i sammenhæng med diverse opgaver i en ikke navngiven virksomhed, nemlig Traktorshoppen, som har til huse på Fliserne, uden for nummer 35, Byvej i Selling. Selvsamme dragt er ved flere lejligheder set på en ægte offroad-entusiast, siddende i en Rover med firehjulstræk og farende ud over stok og sten. Dragten har vist sit værd ved flere lejligheder, når firehjulstrækkeren har siddet fast og lignende. Både firehjulstrækkeren og dragten har i øvrigt hjemme på adressen Byvej 35. Og på samme adresse kan man i øvrigt også rende på ejeren af Selling Savværk, som altid er behjælpelig og venlig. Ved en rundspørge til de nærmeste naboer er der dog kommet et fælles ønske om, at støjende adfærd på Fliserne gerne må vente til efter klokken 9 i weekenden. Grunden et ønske om at nyde morgenkaffen og rundstykkerne i fred. Tak. Det vil vi gerne nedlægge en protest imod. Den kommer ikke for os. Nej. Men den kommer ikke for det her. Det er hvor jeg har det fra. Det behøver, men jeg kan bare se dig i øjnene. Sgu ikke klokken 9 om morgenen. Nej, det er ikke op. Ja, det gælder om at trække i den samme ende. Det er ikke alt det her. Men det går. Det går. Det her. Læderdragten i flot svineskind taler for sig selv. Kilder tæt på Jens vil påstå, at den sprækkede første gang indefra. Og dragten, som er i svineskind og med flekszoner indbygget flere steder, er helt unik i sin fremtoning. Vægten af dragten er nu fordoblet alene ved hjælp af gaffatape, skrabe mærker og lignende. Ja, der var sgu lige noget der. Undskyld. Et lille udsnit. Skab. Ja. Og hvis man lige lægger mærke til selve dragten og dens fremtoning, så har vi det, der hedder skrabemærker og lignende. Og lugt. Ja. Den må tilskrives helt klart transportskader i forskellige varebiler. Denne dragt har helt sin egen historie og har deltaget i mange events rundt omkring i Europa. Den har da kun været nede og ligge på asfalt i 21 gange. Ja. Og personer igen tæt på Jens, vi har været helt forladt rundt, vil sige, at selve lugten fra dragten stammer fra en klub. Men dette har vi ikke haft mulighed for at tjekke op på, grund en bred modvilje i klubben for at løse netop denne opgave. Denne dragt er forløberen for den moderne airbag-dragt, som man kender i dag i motorcykelkredse, grund det faktum, at den altid er opfyldt. Førerdragten består som et evigt kært minde for os alle i habitters. Ja. Det er så nu, der er gruppe. Kram. Ja. Gruppe. Der er gruppe. Der er gruppe kram. Det kan vi ikke vinde ud. Op og stå, Jens. Kom nu bare herover. Jamen, hvad skal jeg? Du skal herover. Alle habitters, kom. Ja, klar.